jo et flot projekt, at så mange uddannelsesinstitutioner i Roskilde kan gå sammen om at lave et projekt, som tænker på tværs eller hen over de forskellige uddannelsessektorer. Det er jo vigtigt, fordi vi taber en stor procentdel af hver eneste ungdomsovergang. De kommer ikke videre, får ikke en uddannelse, og så ved vi, at så har man dårlige chancer for at få et ordentligt liv. Altså, som jeg ser det, så har vi en stor udfordring med, at der er relativt færre drenge, der får en uddannelse i forhold til pigerne. Det betyder ikke, at drengene bliver dårligere uddannet. Der er bare en relativt færre gruppe. En anden udfordring er, at vi er på vej i et samfund, hvor vi simpelthen ikke kan undvære uddannelse. Det bliver sværere og sværere at få et arbejde, bare fordi man kan bruge sine næver eller sit hoved. Man bliver nødt til at konvertere ens evner til færdigheder for at få et arbejde. Den måde, som drenge hidtil i nogle strenge har taget uddannelse på og forholdt sig til uddannelse på, meget forholder sig til den måde, som der er blevet lavet uddannelse på i det sidste århundrede i industrisamfundet. Og man har måske brug for at se det som en udfordring, hvordan vi kan lave gode og motiverende uddannelser for drenge. Også til det 21. århundredes videnssamfund, men også til de store udfordringer, der er i forbindelse med den omsorgsbyrde, som det har været omtalt. Altså antallet af mennesker, som er i en erhvervsaktiv alder i forhold til antallet af mennesker, som har behov for omsorg og støtte. At der er simpelthen brug for flere drenge i noget af omsorgssektoren, som ser ud til at være fremtidens beskæftigelsesfelt. Og det er en kæmpe udfordring at få drenge til at træffe et bredere uddannelsesvalg. Jeg håber, at vi kan få nogle idéer til, hvor det er, man skal rykke for at ændre på det her. Jeg synes, det er flot, at det her projekt forsøger at angribe problemer fra alle sider på én gang. Det øger jo chancen for, at noget af det vil vise sig at være lige præcis det, der skal til. Jamen, jeg håber jo, at der vil vise sig nogle rigtig engagerede planlæggere, som kan få fat på drengene på nogle anderledes måder. Der kræver netop sådan nogle typer eksperimenter her for at få frem. Jeg håber, at der bliver skabt nogle resultater, som vi kan bruge landet over, hvor vi forhåbentlig ser, at der måske i virkeligheden skal ganske lidt til, for at vi lige får drengene med i samme kadence som pigerne. Der er måske i heldigste fald tre gode generationer af drenge tilbage, før at vi siger farvel endegyldigt. Fordi at det er sådan rent biologisk ikke er særlig nødvendigt med os, og sociologisk heller ikke tilsyneladende. Og derfor så er det vigtigt, at de sidste tre generationer også, altså jeg skal nok klare mig, men jeg har en søn på 10, og han får også nogle børn osv. Og der vil stadig være drenge og mænd på det tidspunkt, og vi skal have en ordentlig exit, det synes jeg.